Galten Brandvæsen, de har 50 års jubilæum. Det er lørdag den 27. april 2024. Det er åben hus og 50 års jubilæum på brandstationen i Galten. Jeg var ansat der i 33 år. Hvordan var det? Jamen det var en god tid. Jeg startede i Galten Brandvæsen i 1980. Men hvordan kan det være, at du blev brandmand? En annonce i ugebladet, hvor de søgte brandsvend, og den er åbenbart fanget med. Så har jeg søgt og var heldig at blive udvalgt. Og det var på grund af, at jeg blev brandmand. Det var, at jeg per gang måtte køre en tankvogn ud, fordi de mange chauffører med stor kørekort. Og da de vidste, at nogle af de brandfolk der at det er et stort kørekort, så kom de jo faren ind på materielgården, og man ikke kunne køre en tankvogn til Skøring. Jamen, der har jo været et par store brande i tidens løb, men de største oplevelser, det er nok vores rejser sammen til Sternfart rundt i Europa. Der var jeg så i 26 år. Så jeg er 25 års jubilæum, der var jeg vil vi have stoppet. Jeg har stoppet, men jeg tog så et år mere, 26. Det er jo så ved Falk der på det tidspunkt. Hvad startede du i Falk? Hvad var årsagen der? Ja, det er fulgte bare med. Og vi fulgte med de fleste fra Galten Brandvæsen med over, da Falk kom med tilbud. De ville gerne have brændslukken ved, og så sætte en ambulance af hovedet. Okay. Og derved blev brandstationen oprettet op i Klang. En film om jeres brandøvelse. Helt tilbage i 1988, nøjagtigt den 23. marts. Ja. Hvorfor var I til brandøvelse over på plejecenteret? Jamen, det er jo et led i personal på centret, så de ved lidt om, hvad de skal gøre i tilfælde af brand. For vores brandinspektør var jo god til at finde sådan nogle ting, og stå i spidsen for de uddannelser, som var på plejecenter og andre skoler. Hvad er det forskel? Det er jo helt fra gamle dage, kan man jo sige, men der er i hvert fald fra i 40-50'erne der. Det var jo nogle beboere, der blev udtaget som brandmænd. Når ved tilfælde af brand. Og så fik de sådan skilt, og det er stort brandassistent. Og det har tilhørt Rode Larsen, der var vognmand her i byen, så skulle han møde sammen med nogle andre fra gården her i byen. Og det har jeg fået fra en af sønneren, for de har ikke noget at minde med det der. Men nu er jeg jo brandmand, så skulle jeg have det, og det er min plan, jeg vil overdrage til Brandkorpsforeningen nu her til jubilæet. Jamen, den første brandbil, vi havde, det var en folkevognsrugbrød, som var udstyret med en tank med 400 liter vand og en lille pumpe og så nogle slanger. Og det var lavet sådan, at pumpen den kunne tages ud og bæres til et vandløb eller en branddam. Og så, når I skulle have hjælp, hvor fik I så hjælp fra? Jamen, det hele kom jo i stand på den måde, at Statens Brandinspektion, de sagde til Galten Kommune, at der var for lang køretid fra Falk Hammel og Falk Aarhus, og så skulle der oprettes en hjælpestation lokal. Og den kunne man oprette på to måder. Enten købe ydelsen ved Falk, eller også oprette den som kommunal. Og det blev starten på Galten Brandvæsen. Hvad er det for noget, det der? Det er en brandhjelm, som indsatslederen og brandinspektøren de brugte på et tidspunkt.
i 70'erne og 80'erne. Det er en brandmandsøkse, som man havde i lærebæltet på omkring. Så hvis vi kommer skrab og slår nogle tagplader i stykker, så brugte man sådan en øvelse for at ventilere taget. Og der, den fik jeg i jubilæumsgave af Brandkorpsforeningen, da jeg havde været brandmand i 25 år. Er du klar? Det er mere det, hvis Magnus, så du det? Det er jo nærbilledet.